Hej og velkommen. Jeg hedder Christian Smith fra Dropa, og i den her sektion af vores serie videoer om ORR'en NPM, vil jeg gå lidt dybere i, hvordan man får noder og interfaces ind i NPM, hvordan man bruger Network Discovery, og hvad for nogle ting, du skal tænke over. Allerførst, når du starter programmet, så starter den rent faktisk med at vise den wizard, der gør, at du kan gå ud og lave en discovery på dit netværk. Dropper du den, eller vil du klare det selv manuelt? Ja, så er det sådan, at noderne, som du har i netværket, kan håndteres ved hjælp af den, der hedder Manage Nodes. Det link ligger i All Nodes-ressourcen, som er standard inde i ORR. Hvis det er, at du klikker på den, ja, så kan du gå ind og håndtere alle dine noder, det vil sige slette noder, tilføje en enkelt node, gå ind og håndtere, hvad for nogle interfaces, der ligger på de enkelte noder, hvad for nogle, du kan overvåge på de enkelte noder, osv. osv. Du kan også gå ind og lave en discovery af mere end en node ad gangen. Det er meget at gå ind og adde enkelte noder, og derfor er det en god idé at lave network discoveries. Network discovery funktionen når du inden for node management under network discovery, eller du kan klikke direkte ind på admin, og så findes der en sektion, der hedder Discovery Central, hvorfra du kan gå ind og lave alle dine discoveries. Her er du i stand til at gå ind og lave discovery på noder og på interfaces. Informationer kan findes omkring dit VMware-miljø, om applikationer, om IP-adresser, i beslag og netflow. Vi koncentrerer os første omgang om noderne. Når du klikker på Sonar Discovery, så starter du simpelthen uden for at gå ind og lave en Network Discovery. Network Discovery fungerer på den måde, at du angiver en liste af devices i et subnet eller en IP-adresse range. Så lad os prøve at se nærmere på det. Klikker på Add New Discovery for at lave en helt sprit ny discovery af dine noder. Så starter produktet her en discovery-sektion, hvor du angiver dine community strings. Det er god idé at angive community strings i den række, de oftest forekommer, fordi du prøvede den rækkefølge. Så fortæller du, hvad for nogle credentials du ønsker at bruge, hvis du gerne vil lave en discovery for VMware. Det dropper vi i den her omgang. Og så klikker jeg på Next. Og her er det så, at man kan gå ind og lave en discovery på IP-adresse ranges på subnet eller vælge specifikke noder. Hvis vi vælger en IP-adresse range her, så kan vi gå ind og discover vores core netværk. Sådan der. Og jeg kan for den her skyld også adde flere IP-adresse ranges dernede af. Så er det sådan set bare at klikke på Next, og så kan vi give discovery et navn. Ny core liste, sådan der, der skal en ny core discovery. Og jeg kan så vælge at sætte mine timeouts. Nu er det her discovery på LAN'et, så jeg sætter dem helt ned, så det går så hurtigt som muligt. SNMP retry standard står til 1, og den der hedder hop count, når den er sat til 0, betyder det, at den udelukkende laver discovery af den IP-adresse, du har range, du har valgt. Hvis det er, at du sætter eller hop count op, ja, så går ORR'en også ud og laver discovery af de net, som den finder i x antal trin eller hops fra den IP-adresse range, du har valgt. Hvis du laver meget store discoveries, altså discoveries af meget store IP-adresse ranges, så husk at sætte din discovery timeout. Den står default til en time, men du kan sætte den op sådan, så den kan stå og lave discovery i mange timer i træk, helt op til 10 timer. I det her tilfælde kan vi bare sætte ned, for det tager ikke så lang tid. Og hvis du har flere polling engines, så kan du også vælge på, hvilken polling engine du ønsker at lave din discovery. Så vælger vi tilfældet Next. Her kan du så gå ind og fortælle, om du ønsker, at den her discovery skal scheduleres, således at den kører fast på bestemte intervaller, eller du bare skal køre den en enkelt gang. Hvis du kører den en enkelt gang, så gemmer den her discovery, og så kan du bagefter gå ind og schedulere den, som du har brug for den. Og så er det bare at klikke på Discovery-knappen og se, hvad der sker. I det her tilfælde vil ORR'en gå ud på vores core-netværk og finde alle vores switches. Mens den står og gør det, så lad mig lige give et par enkle tips. Det er selvfølgelig klart, at fra ORR-stationen eller ORR-serveren skal du kunne pinge alle de noder, du ønsker at have med ind i ORR'en. Altså via hvad ICMP-ping. Kan du ikke det, så kan ORR'en simpelthen ikke se noget. Dernæst er det rigtig smart at sørge for, at alle dine noder er SNMP-enabled. Er de ikke SNMP-enabled, så kan ORR'en kun få
availability-relateret information som svartid og pakketab og den slags. Så snart noden er SNMP-enablet, så kan du se den optræde med navn, og så ved ordet, hvad for en type af node det er, og hvordan den skal polle den enkelte node. Som default skal du passe meget på med, hvilke noder du tager med, og hvilke interfaces du tager med. Fordi det er jo en overvågningscentral. Således at noder, du ikke virkelig ønsker at blive alarmeret på, de bør ikke optræde inde i OAuth-systemet. Når du adder en switch, så pas på med ikke bare at sige ja til at få alle interfaces med. I det tilfælde er det vigtigt at vælge interfaces, som du er virkelig interesseret i status på. Det plejer at være det, vi kalder infrastrukturinterfaces, det vil sige interfaces, hvorpå der sidder udstyr, som ikke bliver slukket. Vælger du interfaces, hvorpå der sidder brugere, så går de interfaces jo ned, når brugeren slukker deres PC eller laptop, og så får du en fejl ind i OAuth. Den fejl kan man godt rette til, men det er et stort problem, hvis det er, at du vælger bare alle interfaces ukritisk. Så nu har vi lavet en discovery af vores core netværk. Vi har fået nogle devices ind, og jeg kan nu vælge i det her tilfælde at klikke på Next. Og jeg får så listet alle de interfaces, som systemet har. Der bør du vælge ingen interfaces, og så bagefter gå ind manuelt på hver enkelt node, og så tager du de interfaces med. Så lister systemet diske, sådan her, og vi kan godt tage nogle fixed disk med her, og noget RAM. Og sidst men ikke mindst, så kan du vælge, om du ønsker de interfaces med, som operationally op. Det er gjort. Så kommer OAuth'en med en summary screen, hvor den viser alle de interfaces, som den har fundet, og de interfaces, som den har med, og de ressourcer, som den har med. Og det øjeblik, du klikker på import, så vil OAuth'en tage alle de noder ind, som du har valgt her. Læg mærke til den sætning, der hedder import nodes even if they exist. Det betyder altså, at hvis noden findes i forvejen, altså har samme IP-adresse, så tager den ikke taget med i OAuth'en, så går OAuth'en undersøger, om du har valgt flere interfaces, end dem der findes, og hvis du har det, så kommer de med, og et kommer de med. I nogle tilfælde kan dine core devices jo godt have mere end én IP-adresse, og så kan du i OAuth'en risikere at få det samme device ind, bare med under forskellige IP-adresser. Vær opmærksom på, at den fejl ikke opstår. Så når du klikker import, ja, så går OAuth'en ud, og så tager den noderne ind, og du kan se i det her tilfælde, at de fleste af dem er blevet droppet, fordi de findes i vores system i forhold. Så er det bare at klikke Next, og så kommer du tilbage, og der kan du så i her, så klikker Next igen, gå ind og vælge at scanne noder og håndtere noder for applikationer og den slags. Hvis jeg går tilbage ind under administration, og så kan jeg i det her tilfælde gå ind og håndtere Manage Nodes. Og inden under Manage Nodes, der kan jeg så vælge min Discovery, altså min Network Discovery sektion, sådan der. Og inde i Network Discovery sektionen, der findes tre forskellige faner. Den første fane viser de discoveries, som du har aktive og gemt i systemet. Og her ligger den sidste discovery, ny core discovery. Så ligger der de sektioner, som du rent faktisk har scheduleret. Så når du har scheduleret en discovery til at køre f.eks. hver nat, så går den ud og finder ud af, hvad er der nyt i forhold til det, der findes i systemet i forvejen. Og så får du en liste som den her, og der kan du se, der står det her, det er en ny node. Og så kan du selv beslutte, om du ønsker at have den node med, eller om du ønsker at ignorere den node. Hvis du vil det, ja, så bliver den ignoreret, og så kommer den ikke med som en oplysning i næste discovery. Hvis du har en node her, den findes i forvejen, så vil du se, at den har listet 20 nye interfaces. Og der kan du så gå ind og vælge, hvad er det for nogle interfaces. I det her tilfælde var der et interface, der er med, og resten, det er interfaces, som vi ønsker, og den kan du så adde til ignore-listen. Så på den her simple måde kan du sørge for at lade OAuth'en automatisk vedligeholde dine, hvis du for eksempel klikker her, så kan du sige add til ignore-list, og så fjerne den. Så på den måde kan du sørge for, at OAuth'en automatisk vedligeholder listen af noder og interfaces i systemet. Det var lidt om Discovery-funktionen. En vigtig ting at nævne i Discovery-funktionen, det er, hvis du ønsker at bruge Network Atlas inde i OAuth'en, så skal du have kørt Discovery af dine funktioner, hvis du vil bruge den funktion i Network Atlas
som hedder Connect Now, altså automatisk forbindelse af noderne, fordi ordene er dets topologi aware. Jeg kommer tilbage til den funktion med topologi awareness og network map i en senere video. Rigtig god fornøjelse.